Jeg er på vej ud til Oslobåden, hvor jeg skal mødes med en, der hedder Kevin. Og de vil gerne præsentere en idé for mig i dag. Da jeg lige blev kontaktet af DFDS, havde nogle forudsagede holdninger omkring båden igennem branchen. Jeg hedder Søren Vest. Jeg er 43 år. Jeg er kok. Jeg arbejder for nogle af verdens bedste restauranter. Versailles i New York, WD50, El Bulli. Og så har jeg været en del år på en restaurant, der hedder Noma. Jeg har lavet mad til Brad Pitt, Angelina Jolie, CEO for Google, paven og dronningen. Hej Søren. Hej Kevin. Velkommen til. Tusind tak. Jeg ved ikke så meget om Oslobåden. Kunne du tænke dig en lille rundvisning? Ja, meget gerne. Jeg har jo hørt, om man kan købe noget toldfri varer. Og der er sådan en stor fest ombord. Jeg tænker, vi tager et besøg nede i vores natklub. Ja. Columbus. Sådan. Okay. Velkommen tak. Til her. Jo, tak. Altså, jeg er jo meget spændt på, hvad det er for en idé, de har. Er der bands, der spiller her? Eller hvad? Ja, altså, vi havde jo Kim Larsen ude. Fantastisk aften. Jeg ved ikke, hvad jeg skal forvente. Kommer vi her på restaurantområdet, hvor vi serverer masser af bøffer. Ja. Og god rødvin hver eneste aften. Og sidde her nede i godt plads, det er Kahl. Ja. Jeg kan jo hurtigt mærke, at han gerne vil vise det bedste frem for båden. Forestil dig sådan en 20 grader, og så de norske fjorde. Og det er helt forrygende. Jeg kan godt forestille mig, at man lige sad der med sin kæreste og så champagne. Lige præcis. Ja. Jeg tænker, vi skal have en lille frokost. Ja. Dejligt. Umiddelbart så vil han gerne præsentere en idé, og han vil gerne have meget ombord. Citrus. Ja. Marineret. Ja. Kamuslinger. Ja. Vi har en flage på citrus og mandler. Mm. Skal vi ja. Skal vi prøve? Ja, ja. Mm. Ja. Hvad siger du til det? Det smager dejligt. Mm. Ja. Det var okay med. Det var okay, at jeg kunne se, at de havde gjort sig umage. Nej, men det var faktisk også fordi, at jeg ville godt tale med dig om en mulighed. Mm. En ting er, at vi har et, som jeg selv synes, og vi synes, et rigtig fint niveau her i Marco Polo. Men vi kunne faktisk godt tænke os at løfte niveauet endnu højere. Ja. Og, det går faktisk til, at vi faktisk har en ambition om at få en Michelin-stjerne. Okay. Og der har vi faktisk tænkt os, at du skal være manden, der hjælper os med det. Ja, jeg ved ikke helt, om man ved hvad det indebærer. Nu er der jo ikke en formel på en Michelin-stjerne. Nej. Der er ikke nogen, der ved, hvad der er i opskriften. Nej. Du ved ikke, hvordan deres inspektør arbejder. Du ved ikke, hvordan de bedømmer en restaurant. Ud fra hvilke kriterier? Vi har hvide duge, og vi har 29 borde. Ja. Jeg havde bare ikke lige set den komme. Nej, jamen, det tænker jeg også. Det er jo en kapacitet som dig, som kan løfte os op på det niveau, vi rigtig, rigtig gerne vil. Okay. Ja. Jeg synes måske, man bare starte med et sted, og sige, at man bare vil have en rigtig god restaurant. Det er en stor ambition. Det her med at have en ambition om Michelin-stjerne, det ved vi godt, det skaber en masse udfordringer. Og man kan sige, at i første omgang, så er det faktisk vigtigere for os at løfte niveauet inden for fine dining. Det er det afgørende for os. Ja, vi kan lige nu, der kan vi simpelthen ikke komme på andre end dig, Søren. Ja, man kan aldrig sige aldrig, men det er i hvert fald flot at have høje ambitioner. Godt. Skulle vi ikke gå ud og se på køkkenet? Det var gerne. Og se, hvor mulighederne er. Det hele startede for et års tid siden, hvor vi havde en workshop, hvor vi skulle finde ud af, hvad skal vi gøre i fremtiden? Hvor vil vi gerne hen om måske 10 år? Og se, så kommer vi ud i køkkenet her. Der kom mange rigtig gode idéer, og der var en, der satte en stjerne på den her tidslinje, der sagde, hvorfor ikke få en Michelin-stjerne? Hvorfor ikke få et eller andet at kunne sammenligne det niveau, vi har med? Men det var her, jeg tænkte, at du skulle producere. Personalet er nogen, der bor på en båd 14 dage gange og skifter hold. Så du skal have de her to hold på en båd til at lave det samme og have et stabilt niveau. Det er en vild ambition. Jeg synes, det er spændende
Det er lidt nervepirrende for mig, derfor er det spændende. Fordi det er også at kaste ud i et ret komplekst projekt. Jamen, hvad gør man, når båden vipper? Altså, må vi altid lægge den på gulvet? Eller hvad gør det, når man står og steger? Jeg har heller ikke kendskab til, hvordan det er at lave mad på vand. Tak fordi du kom og besøgte os og vil spise mad. En spændende frokost. Ja, tænk over det og så giver du mig et kald. Det er klart, hvis Søren siger ja til det her projekt, jamen, så vil det være et skridt tættere på målet. Der er utrolig meget på spil, det er klart. Vi er rigtig stolte af det produkt, vi leverer. Oslobåden. Hej Kevin. Tak for sidst. Vi har snakket lidt om det herinde på kontoret.